Hej, det er Tobias. Jeg står her med et par mindre fra 1423, og kan du lige prøve at fortælle, hvad det er, I gør og laver? 1423, vi har specialiseret os i speciel rom. Vi henter en del rom fra udlandet, fra forskellige destillerier, som vi har til samarbejde med. Og meget af det rom, vi får hjem, det hælder vi selv på fad, hvor det så står og modnes til, vi synes, det er klar. Og det kan være alle mulige typer af fad, så vi kan få nogle forskellige udtryk på rommen. Vi henter så også rom fra mange destillerier, så vi har mange typer af rom samtidig. Så vi kan lave et stort bredt repertoire af det, man kalder god klassisk rom. Hvem bedre end 1423 til at lave en smagkasse her med 24 smagsoplevelser? Du kan måske lige fortælle lidt mere om, hvad der er i. Ja, altså formålet med vores lille smagskasse her, det er jo, at man skal kunne smage diversiteten af rom. Så hvert år så prøver vi at finde 24 nye rom fra 24 forskellige lande, og det er både kendte brands, men også mere ukendte. Vi finder nogle gode samarbejdspartnere en gang imellem, og vi synes, der er så spændende produkter, at det vil vi rigtig gerne vise i vores æske. Så I kommer til at smage noget, som er også måske unikt. Og det gør også, at det har også styrket vores samarbejde, fordi I får lige pludselig nogle nye kontakter, som har nogle rigtig spændende rom. Så hvad må vi bidrage med at skaffe nye rom til Danmark for eksempel. Du kommer lidt rundt omkring. Det er 24 forskellige lande, og hernede kan du lige scanne QR-koden her, hoppe ind, og så får du egentlig en flaske for flasken beskrivelse, og hvad er der derinde at finde. Altså der er først en kort beskrivelse, så er der et link til producentens hjemmeside, og så prøver vi så vidt muligt for alle producenterne til at fortælle om deres egen rom. Så der er en lille video, hvor de fortæller om rommen, vi skal smage. Og så sidst er der en større beskrivelse. Og til allersidst kan I så rate den med nogle stjerner, og faktisk også skrive kommentarer, som I kan dele med et andet forum. Og den bliver solgt i rigtig mange lande, så det er jo med alle mulige, man kommer til at dele sine erfaringer med. Æsken, den finder du selvfølgelig herinde på hjemmesiden. Udover det, vi allerede har nævnt, så er der 2 glas, en lille bog, om man kan kalde det, med tasting notes. Og bare lige for at nævne det, hvis du er glad for æsken, så er det altså kun en af dem, den her. Der findes 2-3 andre. Ja, der findes en blå, og så findes der også en grøn. Det er jo faktisk 24 andre rom deri, og fra 24 lande stadigvæk, så det er jo 3 forskellige æsker.